Så er vi lige trådt ind i enkeltværelset, hvor jeg skal bo. Der er sådan en lille fin gang her med en knagerække og ting og sager. Fin skab. Og en lille, den er her, en lille safe. Bare for den sikre side. Lækker badeværelse. Toilet der. Badekabine og brugsnis og det hele. Og så er der loungen, hvor man lige kan sidde og hygge og lidt film. Så er der bare gigaseng, fordi det er jo en royal person, der skal overnatte her. Og så går vi herud på balkongen. Det støder op til de andre værelser. Et derinde. Michael og Pia og ungerne, de er derinde bagved. Men det bedste af det hele, det kommer nu. Prøv nu at se, når jeg drejer kameraet. Hvad fanden i helvede sker der lige for det var? Sådan en udsigt står man op til hver morgen. Det er fandme svineri. Det skal vi have. Vi skal have hyr bakhævet. Der er ikke andet at gøre. Og lige for sådan at, hvor langt egentlig det er væk, selvom det ser ud som om det er tæt på, så zoomer vi lige en gang op på toppen. Det er en langt væk. Men det ser fandme godt ud. Så er der en dejlig pool derhenne, hvor der allerede er nogen der i. Er der nogle babes? Ikke sådan rigtigt. Men de har gjort klar til mig, det kan jeg se.